Hvad laver du, Jeppe? Jeg danser også, mand. Hvorfor danser du? Det er, fordi jeg er så glad. Men hvorfor er du glad, Jeppe? Det er, fordi jeg er millionær. Nå, hvordan bliver man det? Det gør man, når man ønsker sig 1 million forskellige ting. Ah, Pepsen, der må du være lidt længere på land, mand. Hvad mener du? Altså at være millionær. Det er jo ikke nok, man ønsker sig, vel? Du er jo først millionær, når du ligesom har 1 million skejser. Nej! Jeg vil have dem nu! Nu! Og så blev han ked af det, hva'? Ja, men også, mand. Det er jo det, man kalder lommesmerter, jo. Mm-hmm. Så mener du det? Nå, Osman, giv du skub, mand. Jeg var ude at kajakke i går, 13 kilometer. Jeg er simpelthen så øm i armhulerne nu. Rigtigt? Ja, ja. Jeg skal have madpakke med. Ja, det havde vi da. Ja. Jeppe? Osman! Jeppe, tror jeg. Osman! Jeppe. Osman! Jeppe? Osman! Wow, det er jo en voksen mand, jo. Det er da ikke en liten, som helst voksen mand. Bye bye, baby. Det er Hans Pilgaard fra Hvem vil være millionær? Ulf Pilgaard? Ser helt anderledes ud, end da jeg var med i nattevagten med Nikolaj Kost. Og Valdorf, eller hvad han nu hedder. Osman, han kan gøre mig til millionær. Kom. Så hvordan kan Ulf Pilgaard hjælpe dig med at blive millionær? Man skal bare være med i hans program. Så skal man lige svare på nogle spørgsmål. Ja. Og så vupti, så er man millionær. Ja. Hans Pilgaard, vent! Hey, kender jeg jer? Ja, det burde du da i hvert fald. For du er opkaldt efter min guldfisk. Okay. Og den er død nu. Okay. Ja, Hans. Ja. Jeg vil gerne vinde 1 million. Ved du hvad, det kan jeg godt forstå, du gerne vil. Men så skal du skrive et brev til TV2, hvis du gerne vil være med. Jeg vil være med nu. Jamen, sådan fungerer det altså ikke, kære ven. Fordi vi har lavet de programmer, der bliver sendt nu og venter på næste sæson. Du er Hans Pilgaard, du har programmet. Jamen, det er sødt af dig, men det er heller ikke mig selv, der har 1 million med i baglommen og trækker den op i lommen og giver den, når der er nogen, der vinder den. Så. Det var rigtig hyggeligt at hilse på jer, men jeg er simpelthen nødt til at smutte. Så kan I have det rigtig godt. Ha' en god skoledag. Hej. Farvel, Ulf Pilgaard. Hvor hyggeligt at møde dig. Åh, han ser en del yngre ud i virkeligheden, var Jeppe? Han lyver. Hvad mener du? Ja, selvfølgelig er det hans egen penge. Hvor skal du ned og få dem fra? Det ved jeg ikke noget om. Jeg skal bare med i det program. Hvad mener du? Hvordan gør vi det? Det skal jeg vise dig også, mand. Trucker! Yes, yes, my boys! Weehaw! Trucker is in the house! For dolan nu! Nå, men Trucker. Ja? Jeg har en opgave til dig. Nå, forsøg mig så. Du skal kidnappe Hans Pilgaard. Nå, ja. Jeg vil, ja. Kidnapning, ja. Jo, men det skal vi nok finde ud af. Selvom jeg vil sige, det går ikke meget, jeg har gjort den slags, siden jeg kiggede med Bono i sin tid på fur. For søren, en skrige halsdor. Nej, for du stop. Blæ. Se nu bare komme i gang. Jamen, selvfølgelig. Og også, mand. Ja. Du skal bygge et studie. Det vil jeg rigtig gerne, Jeppe. Jeg har bare et lille spørgsmål til dig omkring det. Og det er, hvad er et tv-studie? Også, mand, det skal være ligesom i Hvem vil være millionær. Ja. Men jeg har aldrig set udsendelsen, Jeppe. Osman? Ja? Så find dog ud af det selv. Hvorfor skal jeg gøre alt arbejdet? Nej, du har også ret. Kom så i gang. Ja. Må du også undskylde, så. Så kommer jeg i gang. Nej, siger kom i gang. Der skal i hvert fald nok være en ged med, tror jeg. Helt sikkert en ged. Mm. Hvad pokker er det her for noget? Jeg har bare lige bygget et tv-studie, Jeppe. Se. Der er også en ged med. Jeg har skaffet en ged med Medina.
Det ligner overhovedet ikke et tv-studie. Og der er heller ikke nogen ged, der hedder Medina med i Hvem vil være millionær, det er ikke. Nå, men det, jeg tænkte bare, det var ligesom mit bud. Men det var måske et forkert bud. Ja, det var det vist også, mand. Hvad pokker skal vi nu gøre også, mand? Det ved jeg ikke. Det kunne være, kunne det være noget med den her pølse? En pølse? Osman? Ja? Pølsen, den har givet mig en idé. Ja? Nu skal du bare høre, Osman. Prøv at vente lidt. Nu skal du bare høre, Osman. Ja? Ej, vent lige lidt mere. Nu kommer den. Ja, nu kommer den. Ideen er også, mand, at jeg spiser pølser, og så tager jeg en lur. Og imens, så bygger du et tv-studie. Jeppe? Far? Du skal vågne. For det, du skal se her, jeg har lavet studiet helt. Øj, også, mand. Det er slet ikke så tosset, det der. Nej, det er flot, ikke? Nu mangler vi vel sådan set bare... Så er der Peter! Sejt, Trokker! Du er mega sejt, det der, Trokker. Ja, jo, jeg ved nok, hvor sejt ham her, han synes, jeg er der. Nå, hvad for det? Jeg sagde jo til dig, at jeg ville vinde 1 million. Jeg har ikke nogen penge. Jeg kan ikke bare sådan dele ud af dem. Det er ikke sådan, det fungerer. Lyveprins! Prins Knud! Osman, er vi ved at være klar? Det har du edderrød med banden på, at vi er, Jeppe. Skynd dig over at spille den der melodi fra tv-programmet, Trokker. Jamen det! Ja, der er et keyboard. Tak for det. 3, 4. Er du klar, Hans Pilgaard? Ja. Okay, hør her. Hvis vi gør det her og får det overstået, er vi så enige om, at så bliver jeg sluppet fri? Jo. Lad os bare sige det. Bare se at komme i gang. Okay. Her kommer spørgsmålet til 1000 kroner. Nej! 1 million kroner. Ah, Pepski. Er det ikke lige at springe over, hvor gær det laves du? Det ved jeg ikke noget om. Men jeg gider da ikke vinde 1000 kroner. Jeg vil da vinde 1 million. Ja, Pepsi. Men altså, folk de plejer jo ligesom at starte med start. Altså, det siger du selv. Ja, men folk er dumme. Altså, så kan vi lade de dumme om at vinde 1000 kroner, og de kloge, ligesom mig, om at vinde 1 million kroner. Ja, sådan kan vi selvfølgelig også sige det. Så kommer vi også hurtigere frem til finalen. Det er så nu. Så gør vi det sådan. Er du klar så? Jeps. Så kommer her spørgsmålet til 1 million kroner. Hvordan staver man til ø? Er det A, Å, B, E, C? Ulf Pilgaard. Det hedder... En dokumenter! Okay, tak. Sådan der. Jeg siger det lige, Hans Pilgaard. Det er jo... Nej. Man kan... Bliver det jo... Nej, Hans Pilgaard. Se, du er ligesom også, hvad han gjorde. Kom nu lige ind i kampen nu. Kihoff gælder... Det er jo... Nu vil lige stramme op, Ulf, ikke? Du skal sige, en dukobæv. Ja. Det er også lige meget. Sig den sidste mulighed. Tak, det var så svarmulighed C, og den sidste svarmulighed D, der er, det kan slet ikke lade sig gøre. Oha. Den er ikke så nem, Hans. Nej, men det er også et spørgsmål til 1 million kroner, så det må godt være lidt svært. Jeg tror gerne, jeg vil bruge en livline. Godt, der er 3 livliner. Hvorfor en af dem vil du bruge? Så vil jeg gerne spørge publikum. Altså det er publikum. Mm. Ja, godt. Jamen, publikum, vær klar ved jeres stemme-ting. Og hjælp Jeppe op på 1 million kroner ved at svare på spørgsmål. Hvordan staver man til ø? Stem nu! Det er spændende. Ja. Så er tiden gået, og der er stemt. Om min senden, det er 25% til alle 4 svarmuligheder. Det var ikke lige frem, fordi det hjalp så meget, var Hans? Nej, altså det er jo heller ikke let, vel, for der er jo kun 2 publikummer. Ja. Hvordan kan det så i øvrigt lade sig gøre? Jeg vil gerne ringe til en ven. Ja, så gerne. Hvem vil du gerne ringe til?
Jeg vil gerne ringe til en, som hedder Osman. Okay. Tror du, han kan svaret på det her spørgsmål? Ja, ja. Det er ham, der har skrevet spørgsmålet. Godt, vi ringer til Osman. Altså, der er ikke nogen, der svarer, Jeppe. Hvem ringer I egentlig til? Jeg ringer til dig også, mand. Tag nu telefonen. Det er mig? Hold da op. Men Jeppe, vi har jo ikke nogen telefon derhjemme. Hvad skal jeg så gøre? Jamen Jeppe, så må du enten må du svare, eller også må du bruge en livlin mere, eller også må du stoppe. 50-50. Du vil gerne bruge den sidste livlin, så? Yes. Godt. Computer, vær sød og fjern to af svarene omgående. Nå. Nå, bliver det spændende, hva'? Ja, men jeg skal altså tisse helt vildt. Hva, du skal tisse? Ja. Jeg kunne du ikke svare, tisse. Inden du går ud og tisser? Nej, jeg skal tisse først. Du kan ikke. Tisse. Det var godt, Jeppe. Har du så et svar til os? Det har jeg i hvert fald, Hans Pilgaard. Og svaret, det er... E. Altså, E er din endelige beslutning at svare. Yes. Altså B, E. Nej. Ikke B, E. Det er E. Godt. Hvad så? Har jeg svaret rigtigt? Nej. Hvad? Nej, det er ikke rigtigt. Det er der faktisk ikke nogen af svarmulighederne, der er. Er der ikke? Nej. Ø er det rigtige. Nej. Ø, det var spørgsmålet. Du har mixet det samme op i hovedet, Hans Pilgaard. Nej, altså Ø staves Ø. Det kunne du bare have sagt, Hans Pilgaard, din fjommerøg, altså. Altså, Ø er ikke noget bogstav. Ø, det er noget jord, der ligger ude i vandet. Og det staves Ø, sådan der. Nå, rundt. Ø. Ja. Og sådan et Ø der. Ja, som okay. Sådan en Ø der. Men jeg har i hvert fald vundet. Nej, du har ikke vundet noget. Og det er der faktisk ikke nogen af os, der har. Vi har alle sammen tabt i dag, og nu har jeg altså altid fået nok af det her. Tak for hjælpen. Men nu har jeg altså fået nok. Men Hans, hvad så med min million? Godt så, Jeppe. Du skal nok blive rig i dag. Det er sikkert på, ikke? Verden, den er ikke værd at leve i, hvis ikke min bedste ven, Hans Pilgaard, ikke kan lide mig lige her. Hov, jeg har fået en idé. Trokker, skaff mig noget karton. Karton? Yes, yes, min senior. Ja, jeg skal også bruge en tus. Nå ja, selvfølgelig. Hvad tænker jeg på? Det må du undskylde. Værsgo. Nej, Jeppe. Du må undskylde, at vi kidnapper dig, Hans. Ja, nu er det nok, og nu synes jeg bare, at du skal gå tilbage til din klasse, så skal du gå hjem. Men Hans, må jeg ikke nok få din autograf? Please. Du er min største held, Hans. Jo, ja. Men ja, så skal du... Ja, det... Au. Værsgo. Tak, Hans. Du er min bedste ven. Nå. Yes! Jeg fik Hans Pilgaards autograf. Så står der lige Jeppe der? Hold da op, hva'? Han er ret fed, ikke? Ja.
Nå, Pepsen. Fik du håndtaget fotografen, eller hvad? Det gjorde jeg nemlig. Nå? Det er sejt, Jeppe. Så fik du i hvert fald et eller andet ud af det. Yes. Og ved du, hvad jeg fik ud af det? 1 million kroner. Fik du Hans til at skrue dig på den der, du? Yes. Jeg nagede ham rigtigt. Til 1 million kroner? Er det bare sådan et stykke plastik der? Ja, det er smart, ikke? Jo, det er sådan rimelig smart, dog. Det er totalt smart, faktisk. Ja. Egentlig. Ja. Ja, ja. Det er godt nok. Jeg har et eller andet med dig, trukker. Er du blevet klippet? Klippet? Ja. Nej, jeg er ikke blevet klippet siden engang Sri Lanka kan sige om dig. Var noget, der er anderledes ved dig? Nå, det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg ved det. Du har fået en fed tuning. Nej, det er jeg godt nok ikke. Ikke siden 84, dog. Har du fået lagt ørerne ind? Nej, det har jeg da ikke. Du ved det ikke. Men jeg ved ikke, hvad jeg tænker på. Du har fået briller. Nej, kæpske, så har jeg den sgu da på. Ja. Er det sådan en kønsskifteoperation? Nej, det er det ikke også, mand. Jeg har altid været intet køn. Jeg ved det ikke, så ved jeg ikke, hvad det er. Jo, det er din kørestol. Nå ja, selvfølgelig. Hvor er den? Ja, den er solgt, dog. Ja, ja. Hvad fik du for den? Jeg fik 1 million kroner. 1 million? Ja. Nå, Osman, så er du den eneste, der ikke har 1 million kroner, hva'? Ja, det er jeg vel egentlig. Jeg har nemlig 0 kroner. Lige præcis, Osman. Du har 0 kroner. Ja. Vi ses. Hej. Jamen, det er godt, vi ses, drenge. Ja. Da-da-ba-bum-bum, det er mig. Nå, nu skal jeg komme hjem af. Hej. Hvad kan den? Det er der Bjarke, der går der. Hvad så, Bjarke? Hvad har du fået nye panser? Nå. Hej. Jamen, du hilser. Hej.